Hvad mener du? Du er altså 50 pund kalvekød og mandarin for ikke at vise afslørende billeder af mig, Jacob Stikkelmand. Jamen, det har jeg da hverken tid eller kæber til, det ved du. Ja, så er det en aftale. Jeg hedder Kasper, og velkommen til Madrid-aftalen. Er der ikke bare herrefed karma herinde? Jeg synes det. Jeg håber, du synes det. Jeg håber, du synes det. Jeg synes det. Der er rigtig god karma herinde. Sådan skal det være. Nu sidder du sikkert og tænker, jamen for søren da, har jeg ikke set ham før? Og jo, det har du. Måske du ikke ved det, men det er mig, der står bag den vandtætte parlør. Åh, hvor vi brugte meget den sommer. Vandtætte parlør. Jeg har også lavet en ethjulet kampvogn, og så har jeg selvfølgelig lavet en rigtig dejlig gang gensplejset savsmuld. Men det skal vi ikke snakke om nu. Jeg var jo penge ned på det tidspunkt, så det var derfor, jeg gjorde det. Men i dag har jeg masser af penge. Det er selvfølgelig en joke. Jeg har ikke så mange penge mere. Fordi det har jeg faktisk haft, hvis jeg skal være helt ærlig. Så havde jeg på et tidspunkt, der var jeg simpelthen så rig. Fordi jeg havde faktisk købt dem. Jeg var faktisk dreng med guldbukserne. Jeg havde købt et par guldbukser. Og det vil sige, hver gang jeg stak hånden ned i lommen, så trak jeg op en pengeseddel. Og jeg kunne blive ved med at trække pengeseddel op. Og jeg købte, og jeg købte, og jeg købte. Og så en dag, jeg stod og klog, så byttede jeg det til et par bukser af regninger. Så hver gang jeg stak hånden ned, så fik jeg en regning op. Der er et skivekort her. Og i dag, der er ligesom, jeg prøver ligesom at få det til at hænge sammen og level det ud, men det går ikke særlig godt. Så i dag er jeg faktisk nede på et minimum. Og ved du hvad? Jeg hotte det. Jeg hotte det. Jeg har det virkelig dårligt med det. Jeg synes bare, det er meget fedt, det der med Midtfyns Festivalen der. Der er sådan en masse fynboer, der kommer ud og stiller både op. Er det ikke bare super? Det er ikke bare totalt fedt? Velkommen alligevel. Det er mit program, og det er et program, som ligesom tager en savlet diskussion og ligesom fortæller lidt om tingene lidt savlet, eller også at det rammer bo, det kan jeg ikke huske. Det her program er jo mere sådan noget med, skal jeg prøve at forklare det? Okay. Det er sådan et program, hvor jeg har en abe som logo, og det er en vestafrikansk stumphal, og der er ikke særlig mange af dem tilbage. Så vær lidt god ved dem, hvis du møder dem, ikke? Inden vi går videre, så synes jeg lige, at jeg vil lige stryge en hal. Det hedder en val. Jeg sagde hal, så er det, at jeg tager den her spiller frem. Fordi så er det er markeringsspilleren på fejl. Det er hver gang, jeg laver en fejl, så rykker den to felter frem. På et eller andet tidspunkt ryger den ned ad bord, hvis jeg laver rigtig mange fejl.